Der er jo ingen tvivl. Det her, det fungerer. Det fungerer. Hvor manden, han har aldrig kørt nogen krans i hele hans liv. Og jeg kan i hvert fald ikke benægte, at jeg kan få nogle frække blikke og kvinderne på plejehjemmet. Jeg synes, den her shampoo, den imponerer gang på gang, udover det sædvanlige. Jeg synes, shampoo, den har hjulpet mig til at afvikle mit indre sexmonster. Og derfor vil vi gerne anbefale til alle gamle lille